Jul på gården. 3. december! Det er den 3. december. Claus kommer væltende ind ad døren med endnu en sæk på ryggen. Men i stedet for at smide den direkte i fyret, beslutter han sig for at åbne en af brevene og se, hvad det egentlig er for noget. Kære Santa Claus. Jeg har længe tænkt over at skrive et brev til dig. Det er fordi mine forældre, de er ikke så gode til at give mig det, jeg ønsker mig. Jeg vil rigtig gerne have sådan en, du ved, sådan en PlayStation med Need for Speed og Call of Duty og sådan noget. Og det er bare mig, Michael, der bare gerne vil have det, okay? Det er kærlig hilsen, Michael Kretsmann. Hvem fanden er det? Udbryder Claus og smider hurtigt brevet ind i fyret, efterfulgt af resten af sækken. Nej, hvad fanden er nu det, jeg kan høre? Udbryder Claus endnu en gang og går hen mod vinduet. Pludselig hører Claus en stemme, han kun kender alt for godt. Hvis du ikke allerede havde gættet det, så var det Ingrid den skøre kælling og resten af den lokale pigespejdergruppe, der stod ude i gården og skreg om kap. Så højt om jeres kæft!